Hej, jeg hedder Johannes Rosendahl Andersen, og det er mig, der er The Mental Winner og har virksomheden The Mental Winner. Og jeg coacher unge sportsatleter i at opnå kæmpestor succes inden for deres sportsgren, så det er, at de kan opnå at leve af deres sportsgren. Og det er fordi, at det har jeg selv gjort ved virkelig at skabe kæmpestore resultater på kort tid inden for de sportsgren, jeg ligesom har dyrket. Og det har virkelig skabt kæmpe store resultater. Nogle af de første drenge, jeg havde, de kom på der ungdomslandsholdet inden for rekordtid. Og så det skaber virkelig en kæmpe værdi. Og det er også det, man lærer ved Bjerring og Søgaard. Man lærer virkelig at skabe en kæmpe værdi, men samtidig også tage en pris for det, så det er, at man virkelig, virkelig kan tjene nogle penge. Fordi det er jo allervigtigst, når man har en forretning, det er at kunne tjene penge. For ellers kan man heller ikke levere en ordentlig værdi til kunden, for jo flere penge, du tjener, jo bedre kan du også gøre dine produkter og lave en bedre service for dine kunder. Så det er vigtigt at sige, og det er virkelig også noget, du lærer at sætte fokus på i Bjerring og Søgaard. Og jeg er jo gået fra at tjene langt mere, end jeg gjorde før, og det er helt fantastisk. Og det er nogle principper og noget, man kan tage med i alle aspekter i sit liv. Og de er jo bare nogle fuldstændig fantastiske fyre, Bjerring og Søgaard. Og det er den bedste forretning, man kan lave i sit liv, det er at købe det her program, som jo i bund og grund også stammer fra mange af de ting, som Bob Proctor siger. Og Bob Proctor, han er seriøst guden, mener jeg. Og så jeg vil bare sige, invester i det her program, for det er den bedste investering, I nogensinde har gjort. Og så hvis I gerne vil lære at tjene penge, I vil lære at leve af jeres drømme, og virkelig, virkelig opnå jeres egne drømme, hjælp andre med at nå deres drøm. Hjælp jer selv med at nå jeres drøm. Og så kan jeg kun sige én ting. Tag ja-hatten på i det her forløb. Fordi at det er det, der skaber kæmpe store resultater. Så den bedste forretning i hele jeres liv, det er at sige ja til det her forløb. Så have en fantastisk dag. Og giv den gas med Diamond Race Club. Jeg tror på jer, for du er den bedste. Hej.